Dag, min skat. Dag. Gik det godt i banken i dag? Vigtigt. De lavede kæft over i frokostpausen, og bagefter blev jeg inviteret ind til bestyren, der gratulerede mig personligt. Det var det morsomme, min elskede. Hør, hvad er det? Ryger du her i stuen? Ja, hvorfor skulle jeg ikke det? Ved du ikke, at røgen sætter sig i både gardiner og lofter? Jamen, hvorfor du ellers have, at jeg skal ryge? Sig mig, hvad tror du, man har et badeværelse til? Vil det sige, at jeg skal gå i bad, hvis jeg skal ryge en cigaret? Ja, sådan er princippet her i huset. Spørg du bare fru Hansen og fru Henriksen. Au! Jeg sætter mig lige på badeværelse og ryger, mens jeg rutter deres aftenavisen. Jamen, skynd dig lidt, ikke, for maden er snart færdig. 14 Aline 23 plus 6 Aline. Kan vi ikke spise lidt tidligt i aften? Du ved, det er min gymnastikaften i aften. Jo, det passer mig udmærket, så kan jeg få børnene i seng, inden jeg selv skal gå. Hvor skal du hen? Og fru Hansen har bedt mig gå med til et husmormøde. Ja. Sig mig, har du glemt vores aftale? Nej, bare jeg kunne. Cigaretterne har jeg givet afkald på til fordel for fjernsynet, og min pibe må jeg enten ryge ud på altanen, eller et sted, hvor drengene ustandsligt rusker i døren. Arh, lad nu være med at være sur. Du er jo selv gået ind for det. Ja, stærkt presset af fru Hansen og hendes småborgerlige indstilling til tilværelsen. Og fru Hansen, hun er god nok. Hun har bare sin egen måde at sige tingene på. Skynd dig ud med dig, ellers når du ikke at få mad, inden du skal i skakklubben. Hvor er du